Det er i UC-Viden muligt at oprette en automatisk søgning, der giver dig besked, når der er fundet nye skriftlige produktioner i henholdsvis Bibliotek.dk, PubMed og Mendeley. I denne vejledningsvideo viser jeg, hvordan du opsætter den automatiske søgning i online kilder i UC-Viden. Klik på den grønne knap Tilføj indberetning i højre hjørne af UC-Viden. Klik nu på Opret automatisk søgning. Hvis du ønsker at modtage en e-mail hver gang UC-Viden har fundet nye skriftlige produktioner til dig, sæt da kryds i feltet Jeg ønsker e-mail tilsendt, når importkandidater bliver fundet. Aktiver nu de online kilder, du ønsker at benytte i den automatiske søgning. Jeg aktiverer her Mendeley, PubMed og til sidst Bibliotek.dk. Klik på Tilføj navne ved de aktiverede kilder og tilføj eventuelt nye navnevariationer ved at klikke på Tilføj navn. Det er især relevant at indtaste navnevariationer, hvis dit navn indeholder A, Ø eller Å, eller at du har et mellemnavn. Det er nemlig ikke altid, at UC-Viden har disse informationer. Klik nu på Gem for at aktivere den automatiske søgning. Nu vil UC-Viden ved jævne mellemrum sende dig en e-mail, hvis der findes nye skriftlige produktioner, som du kan importere. De skriftlige produktioner vil også blive vist i højre hjørne af UC-Viden for de forskellige kilder. UC-Viden har fundet 9 skriftlige produktioner i Bibliotek.dk og 2 skriftlige produktioner i Mendeley. Jeg klikker nu på Bibliotek.dk og finder en skriftlig produktion, jeg ønsker at importere til UC-Viden. Klik på Importer under den skriftlige produktion, du ønsker at importere. For vejledninger til import fra Bibliotek.dk, Mendeley og PubMed, klik da på Viste links.